Dag. Ja, så er det lørdag igen, og klokken er 13.30, og det vil sige, at vi er i fuld gang med Kanal O's bingo-show. Og det bliver nok en lidt underlig dag i dag, fordi Poppe her, han er stadig lidt mopset over, at der ikke var nogen, der havde skrevet til ham i sidste uge. Så han har truet med, at han ikke vil sige noget i dag. Men lad os nu se, om det holder. Jeg tror ikke, han kan klare det. Åh, det kan jeg godt. Men i øvrigt, så behøver du altså ikke at være sur over, at der ikke er nogen, der har skrevet til dig, fordi du må tænke på, at det er sådan lidt besværligt, ikke? Altså først, så skal man jo have skrevet et brev, og så skal man have puttet det i en kuvert, og så skal man finde ud af, hvor meget porto der skal på frimærker, ikke? Og så skal man købe frimærker, og så skal man slikke på det og sætte det på, og så skal man putte det i postkassen, og så skal postbud ud med det, ikke? Og du ved, det tager sin tid, fordi det der med postvæsenet, det er alt sammen noget med kroner og øre, ikke? Jamen, det er det. Altså, faktisk så er alt her i livet noget med kroner og øre. Nej, ikke kærlighed. Kærlighed? Ja, altså, når jeg godt kan lide dig, ikke? Ja. Så er det ikke noget med kroner og øre. Nej, det er ret i. Når du godt kan lide mig, så er det ikke noget med kroner og øre. Nej, det er idioti. Ja, jeg kan høre på dig, at du vil alligevel godt snakke lidt i dag, hva'? Ja, ellers kan jeg ikke fortælle dig, hvad jeg ønsker mig til min fødselsdag. Ja, der er lang tid til din fødselsdag. Nu skal du høre, i øvrigt så er der kommet et brev til dig i den her uge. Er det det? Ja. Vil du høre det? Ja. Okay. Det lyder sådan her. Kære Poppe, jeg er en lille uartig sølvpude, som elsker at stikke af. Derfor tænkte jeg første gang, jeg så dig i fjernsynet, at dig må jeg med i byen. Åh. Ja. Min mor forstår mig ikke. Hun truer med at bytte mig i Hindevad hundehandel. Hvad for noget? Hindevad hundehandel. Derfor håber jeg, at du kan forstå mig, og at vi kan stikke af sammen og dele et enkelt kødben eller to. Ah. 1000 kys, jackpot. Hvor mange? 1000. Ah. En kunne jeg altså godt tænke mig at gå i fine. Ja, men du skal... Charlotte? Ja? Bliver hun jaloux? Det kunne da godt være. Jackpot, jeg tror alligevel ikke, jeg har tid i den her uge, måske en anden gang. Charlotte! Åh. Tak skal du have. Ja, det var det første brev til Poppes brevkasse. Og så skal vi til det helt alvorlige bingospillet. Og der skal jeg igen minde om, at der ude i højre side af bingohæftet er en række numre, som står med blot. Det er ugenummerne. Og i denne uge skal man have hul i nummer 41 for at kunne være med. Og hvis I ikke har et hul i nummer 41, så er det ned til forhandleren og løfte pegefingeren. Fordi så har han dummet sig lidt. Men det lærer de nok efterhånden alle sammen. Og så skal jeg også lige sige, at de her bingohæfter, som jo har 5 spil, de koster 15 kroner og kan købes mange steder. Efter udsendelsen her bringer vi en liste over vores forhandlere, så alle jer, der sidder hjemme og skulle være i tvivl, kan se, hvor I kan købe dem. Og hvad vinder man så i det her bingospil? Jamen, man vinder en masse spændende ting, som gemmer sig bag lågerne derovre. Og alle, der overhovedet vinder på en vandret række, vi spiller nemlig om en vandret række ved at spille, De der får en vandret række, vinder 150 kroner, et gavekort. Og den første, der kommer igennem her til Klingenberg, får også 100 kroner, men også en kasse eventyrisvafler. Sådan er det. Og så, hvad skal jeg mere sige om det? Jo, når nu man ringer herind, fordi det gør man jo lige så snart, man har fået fyldt en vandret række, så fatter man knoglen i en vis fart og ringer til Kanal O, på det telefonnummer, som står på bagsiden af bingohæftet. Og der oplyser man sit kontrolnummer, som er det nummer, der står over højre hjørne af den spilleplade, som man har vundet på. Og så skal jeg også lige sige, at sidste gang troede jeg med at foretage en lodtrækning i vores spil- og vind-konkurrence. Det kommer vi til senere i programmet. Og så er der engang ved at gentage opfordringen fra sidste gang om ikke at ringe til Kanal O på nuværende tidspunkt, med mindre man altså er vinder. Jeg vil bede jer alle sammen om ikke at ringe i dag, hvis I har nogle spørgsmål af forskellige art, så vent til mandag til fredag, faktisk hele dagen.
Og ja, så kan I altså også godt ringe efter udsendelsen her, fordi der har I mulighed for at ringe ind og bestille pladser til næste lørdag her på Klingenberg. Og billetterne koster 20 kroner og dækker kaffe, kage, entré og god underholdning og festlig stemning. Er der ikke også festlig stemning? Jo. Ja, det er utroligt, hvad man kan klare ved bestikkelse. Nu er vi klar til første spil. Spil A. Nummer 46. Nummer 46. 7. Nummer 7. Nummer 24. Nummer 38. Nummer 52. 52. 13. 13. 83. Nummer 83. 77. Nummer 77. 5. Nummer 5. 16. Nummer 16. 68. Nummer 68. 29. Der er en vinder i salen. Vi går videre.
47. Nummer 47. Fire. Der var en til i salen. Nummer 4. Nummer 20. Nummer 45. Nummer 45. Det var alt, Preben. Det var alt. Ja. Det var heller ikke så lidt. To vinder her i salen foreløbig. Og så vidt jeg kan se, er jeres kontrolnummer og bingo-tal ved at blive undersøgt. Og hvis I ikke er i gang deroppe, så kommer I det lige om lidt. Her er vi i hvert fald klar til at få den første lytterstille igennem. Hallo? Ja. Det er Preben Palsgaard. Ja, og det her er Marie Fagerlund. Marie Fagerlund. Ja. Dag med dig. Goddag, goddag. Og velkommen. Jo, mange tak. Du har foreløbig vundet 150 kroner og en kasse vaffelis. Tak skal du have. Og hvad vil du så have mere end det? Ja, det ved jeg ikke. Hvad? Kan vi vælge et nummer? Ja, du må vælge et tal mellem 1 og 20. Så vil jeg gerne vælge nummer 13. Nummer 13? Ja. Er det ikke et uheldigt tal? Nej, det synes jeg ikke. Det er meget fint. Godt, vi prøver. Kan du se, hvad det forestiller? Nej, det kan jeg ikke. Hvad forestiller det? Et E? Ja, der er et E. Ja. Og så ligger der en bog her. Ja. Som er sådan en... en brus... En, ja, jeg ved ikke, om det er en brusanvisning eller garantibevis eller begge dele. Udenpå der er der et billede af en mikrobølgeovn, som står herovre til dig. Jamen, det var dog lækkert, hva'? Hjertelig tillykke med det. Tak skal du have. Farvel. Og så har vi en lytter nummer 2 parat. Hvem har jeg fornøjelsen at tale med? Elna. Elna? Ja. Dag, Elna. Og du har også fået 1.500 kroner på et gavekort. Ja. Og chancen for at få lidt herovre fra vores reolsystem. Ja. Hvad kunne du tænke dig? Skal du have min tal først, eller det er ikke nødvendigt? Ej, nu bliver jeg fyret. Nu bliver jeg fyret. Ja. Ja, men jeg kan da hilse Marie Fagerlund og sige, at, at du skal i hvert fald ikke lide under, at jeg glemte dine tal. Men Elna, lad mig endelig få dine tal med det samme. Nummer 7. 7. 16. 16. 47. 47. Ja. 68. 68. 77. Og 77, det var rigtigt. Godt. Tak skal du have for det. Nummer 17. Nummer 17? Ja. Ja, den lukker vi op. Tak. Og du er den heldige vinder af et fritidssæt. Ja. Bestående af jakke og bukser. Ja. Sidste lørdag, der holdt jeg dig i hånden deroppe. Det må du sige en gang, så det hørte jeg ikke. Sidste lørdag holdt jeg dig i hånden deroppe. Hold, nej, er du en af de heldige, der var igennem? Der var her i salen i lørdags? Det er uforskammet heldigt. Ja. Ja, men det skal du ikke hindre dig i. Du er også velkommen til at være med på næste lørdag. Ja, tak for det. Tak, og hjertelig tillykke. Tak. Og så skulle vi have en lytter mere parat på linjen. Ja, hej. Det er Lene Hansen fra Bogense. Hej. Jeg har nogle bingo-tal til dig. Ej, det er dejligt. Nummer 7. Nummer 7? Ja. Ja. Nummer 13. 13. Nummer 38. 38, ja. Nummer 46. Ja. Og nummer 77. Det var også helt rigtigt.
Og du har så også foreløbig vundet et gavekort, og hvad mere kunne du tænke dig? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg lytter jo igennem radioen, så jeg kan ikke rigtigt. Nej, men nu skal jeg se, om jeg kan lade være med at sige noget forkert. Der er taget to lover foreløbig, og det er nummer 13 og nummer 17. Nummer 16. Nummer 16. Den kan vi over og lukke op og kigge på. Og her står der en noget kaffe og nogle kokos. Kokosmarki hedder de. Det lyder spændende. Ja, det vil sige, så kan du drikke kaffe og få lidt kage til. Og udover det, så har du vundet indholdet i en købmandskurv, som står herovre på den anden side, som du ikke kan se. Nej, det var dejligt. Ja. Tak skal du have. Hjerteligt tillykke. Mange tak. Og så har vi stadigvæk to vinder til stede her i salen. Hvem var nummer et? Kom du herop til mig. Inger Lange. Hvad hedder du? Inger Lange. Inger Lange. Hvad, du har fået undersøgt alle dine tal? Ja, forhåbentlig. Nej, ja. Godt. Og det var rigtigt? Ja. Uden snyd? Ja. Der er ikke sådan et spor. Hvad siger du til det derovre? Ja, hvad skal jeg prøve? Firen? Hvad siger du til firen? Firen? Ja. Ja. Det er mit løft. Ja, det er godt. Vi prøver. Der er en cykel til dig. Hjertelig tillykke. Vil du have en hånd ned? Tak for det, og tillykke. Og så har vi en vinder mere. Der er på vej. Hav. Hvad hedder du? Anna Rasmussen. Anna Rasmussen. Kom du op ad trappen. Og du har også fået undersøgt alle dine tal. Ja. Mm. Og det var også rigtigt. Selvfølgelig. Hvad? Der er jo stadigvæk nogle lover at vælge med. Hvad synes du? Nummer 10. Nummer 10. Den prøver vi. Og du har fået to sæt dejlige sengetøj. Vil du have dem med det samme? Hjertelig tillykke. Tillykke med det, og sov godt. Ja, det behøver jeg ikke gøre lige nu jo. Så holder vi en pause i vores bingospil. Nu skal vi til at møde en herre, som egentlig er fra Silkeborg, men som så mange andre er faldet for det fynske lune og humør. Og hvis han er den type, hvis han en ingen gang er uden arbejde, så laver han selv noget. Han er skuespiller og sanger, komiker, instruktør, iværksætter. Og her på det sidste har han forsøgt sig som gramofonstjerne, og han kommer her og hedder Jan Skov. Åh, hvor er det nok dejligt at være på Fyn igen. Ja, for ferie. Slap nu af, du har fri og syng en glad melodi. Haha, op mod solen ferie, ja. Den vil skinne til ferien er forbi. Jeg kunne ikke godt tænke sådan 14 dage på Mallorca sammen med mig. Hvad kunne du ikke tænke dig det? 14 dage vil det ikke være lækkert på Mallorca, hva? Med sol, sommer og skov og strand, af dejlige piger i det varme sand, er væk fra kulden, sikke et liv. Det er så skønt med lidt tidsfordriv. Brune piger, muskelmænd, legende børn danser rundt i ring. Så far og dasse i skyggen, mens tjener vips omkring. Da da da, far og dasse i skyggen, mens tjener vips omkring. Og bare tag det roligt og giv dig god tid, vi når det nok. Hør stille kirkeklokkers ringlen,
os venter ingen, vi når det nok. Du vil, min pige, har forladt og glemt mig. Det har slet ingen hast på vores hjemvej. Må så høre, kom. Kom bare op, bare tag det roligt og giv dig god tid. Vi når det nok. Jeg bliver da også set en anden gang, for har vi ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, I skal se, vi mødte hinanden nede på Mallorca, vi to der, det her. I skal se, til hun var sød nede. Hun var en mægtig smart, men bare den minimale, men meget sart bikini. Den var prikket og blomstrende ny. En mægtig smart, men bare den minimale, men meget sart bikini. På Mallorca skulle det da sin dip. For her var sommer, sommer sol. Her var blæsten og duft af kaffe, bolig sommer. Som viol, for sikken fest vi har haft nu i nat. Åh ja, åh ja, åh. Klokken var fem, før alle gæster gik ind. Og vi sang åh ja, åh ja, åh. Og kulørende var for sikken fest vi har haft nu i nat. Åh ja, åh ja, åh. Og rotterne sprang, og alle fiskler sang. Og vi blev ved hele natten lang. For vi har ferie. Ferie, slap du af, du har fri og søg en glad melodi. Ha ha ha, mod solen, det er jeg. Den vil skinne, til ferien er forbi. Men nu på mandag skal jeg starte igen på jobbet. Det er bare larm og stress og jæl helt uden stop. Men hvis bossen siger spor, så bliver han mobbet. For han kan rende mig, hvor ryggen holder op. Han råber og han skriger fra sin stol. Men mit hoved er fyldt med sprut og fjer og sol. Jeg elsker sang og god musik. We were Mallorca, og dejlig dansk erotik. We were Mallorca, en serenade på balkon. We were Mallorca, og mad på ægte dansk mason. Mallorca, Mallorca, Mallorca. Åh, jeg skal bare lige høre, hvor mange af jer har været på Mallorca. Må lige se en hånd fra alle dem, som har været. Kom nu op med lappen, det er ikke flov længere. Ej, det var, jeg elsker Mallorca. Jeg har været der 9 gange. Ja, det kommer til at hver gang, jeg lander over i Billund, så står der sådan en stor bitte skilt, hvorpå der står DC9. Der er Cabo 9 gange. Vi fiser frem og tilbage. Jo, ja, vi har mange dejlige ture på Mallorca. Det var jeg. Jeg kan huske sidste gang, vi var dernede, ikke? Der var vi sammen med vores naboer, familien Jensen. Så blev vi induceret dernede på sådan en stor, dejlig hotel dernede. Toilet på første sal og svamp i kælderen. Jo, så en aften, ikke? Så en aften, så skulle ned i restauranten, ikke? Og så er de dækket op med det helt store, fine, lækre, sådan levendes lys og servietter og skylleskåle med citronskiver i. Jo, fint skulle det være, ikke? Tænk så vores nabo, lille dumme Jensen. Han kunne ikke lade være med at spørge, hvad de der skylleskåle med citronskiver, de var til. Jo, sagde tjeneren. Jo, sagde han. Det er når du sådan har spist din hummer, så skal du bare plaske lidt rundt derovre til højre, og så får du ren finger. Men da han så vendte ryggen til, så hørte jeg fru Jensen sige, når man spørger dum, så får man dum svar. Se så op og spis din citronsuppe, Harald. Nej, ja. Det var så lidt senere, ikke? Så lidt senere, så kom ud i føjeren. Ja, de har fået sådan en stor og dejlig ny føjer nede på hotellet. Stor og dejlig føjer, ja. Der var lige ankommet en bunke italienere. Og de råbte, og de skreg de italienere. Pizza, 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 råbte de. Men den klarede jeg, sagde, det er først dør på højre hånd. Jo. Nej, så lidt senere, ikke? Så lidt senere, så kom vi ned i baren. Ja, der må jeg indrømme, der sagde jeg nu tit ned i baren, ikke? Jo. En af mine allerbedste venner dernede, det bliver altså også bartenderen. Lumumba, her han. Jo. Han har fået for sådan et nyt skilt, så der er over baren, hvor der står, de der drikker for at glemme, bedes betale forud. Jo, ja, vi har mange dejlige ture det på Mallorca. Jeg kan huske en aften, ikke? Der skulle vi også ind til den her bitte store by. Der ligger lige op til højre på kortet. Lige op i svingen, der lige op til højre på kortet. Palma hedder den. Nej, for en stor by.
Og sikke en trafik. Tænk, ved I hvad? Det siger også, der er en spanioler, der bliver kørt over hver time. Det er utroligt, han kan holde til det. Jo, ja, men vi har en dejlig aften, er det ikke? Jo, det blev bare så sent, så jeg faldt der i søvn på vej hjem i taxaen. Så lidt senere, så vågner jeg op, så siger jeg, undskyld, men er det her mit hotelværelse? Nej, sagde chaufføren, det er det ikke. Det er en skam, sagde jeg, for jeg har lige sat min sko uden for døren til pusling, ja. Nej, jeg siger jeg altså. Nej, jeg skal lige fortælle dig bare en anden gang, hvor vi var helt alene dernede, ikke? Lille dumme nærsynede Jensen og jeg, ikke vores nabo. Ja, så skulle vi også helt ind i centrum, ind i Palma, ikke? Og helt ind i centrum, der ligger sådan en bitte små frække gader ind, ikke? Jo. Der skulle vi ind og kigge sådan lidt på varerne ind, ikke? Og tænk, så lige pludselig, så kommer der sådan en bitte fræk høm-høm-pige hen til mig. Med hjem, skattemand, sagde hun. Med hjem! Og jeg vidste sgu det sådan rigtigt. Nej. 9.000 pesetas, sagde hun. 9.000 pesetas. Og det tilbud, det kunne jeg sgu stå for, nej. Og så kom vi hjem til hende, ikke? Og, men nej, hvor blev jeg snydt. Nej, tænk, hun havde ikke en kron. Nå, der er flere, der har været der, kan jeg se. Ja. Nej, vi var så lidt senere, ikke? Så lidt senere, så tog vi tilbage til det her bitte små frække gader igen. Så stod der så en bitte dejlig brun negerpige. Hvad med at tage med mig hjem, skattemand, sagde hun. Nej, tak, sagde jeg. Jeg skal skudt til Afrika. Nej, så vi blev enige om, lille dumme Jens og jeg, at vi skulle hen på et bitte listigt sted, jeg kender dernede, der hedder Uptown. En lille bitte lækker restaurant dernede, jeg kender, der hedder Uptown, ikke? Og så skulle lille dumme Jensen, han skulle ringe og bestille bord, ikke? Og så siger damen i den anden ende røret, Uptown. Nå, det er Uptown, siger Jensen, så bliver vi sgu her, ja. Det er sikkert noget sludder. Sikkert noget frygteligt sludder, vi står og siger, ikke? For det gjorde vi slet ikke. Nej. Vi kom ud på en stor, dejlig danserestaurant, og den første dame, jeg går hen til, så siger jeg, undskyld, frøken, undskyld, men må jeg have lov til at byde dig min arm? Nej, tak, sagde hun, jeg er vegetar. Jo, nej, jeg skal lige fortælle den allerbedste tur, vi har haft, ikke? Jo, en gang, der kom vi slet ikke afsted, nej. Der er et ting, der gik vi ind i det forkerte fly over i Billund, og så røg vi til Rom i 14 dage. Tænk, så går vi dernede i Rom lørdag aften, sammen med lille, dumme, nærsynede Jensen. Og så falder han selvfølgelig i en ordentlig brand, og der knuser sine briller. Og så kunne han slet ingenting se. Og så sidder vi der søndag formiddag nede i Peterskirken. Lige indenfor til højre på nogle dejlige uafhentede pladser, lige indenfor til højre der i Peterskirken. Og præcis klokken 10 går dørene op, og hele processionen de vælter ind ad midtergangen. Med paven i spidsen, og paven han svinger et kæmpestort røgelseskar foran sig. Og lige pludselig, så fiser lille dumme nærsynet Jensen ude på midtergangen, ned til paven og prikker ham på skulderen og siger, undskyld frøken, men der er ild i deres håndtaske. Ja. Ej, jeg siger, jeg har altså bare en tur, vi er der. Nej, vi var hørt også der, det er Robert mor. Mor, hun fik sådan en forfærdelig maveinfektion. Frygtelig maveinfektion, så vi måtte op til den danske læge dernede. Så sagde han, lad mig lige kigge lidt på det. Nå, sagde han, det betyder ikke noget, det er bare en indsprøjtning bag i, frue. Og så måtte mor jo op på briksen og ned med benklæderne. Og lige da lægen han kommer og skal til at stikke mor bag, så siger han, undskyld frue, undskyld, men er de højre eller er de venstre orienteret? Ved du hvad, sagde mor, jeg er centrumdemokrat. Jeg skal lige fortælle jer, at jeg skulle der ikke. Det var for øvrigt også, da det er i Rom, at jeg traf det her helt unge par. De var gået op til lægen dernede, for de kunne ingen børn få. Så var de gået op til lægen, så sagde han, lad mig lige kigge lidt på det. Lad mig få en urinprøve. Og så kom udfaldet. De unge mand, de har for meget æggehvidestof i urinen, og de frue, de har for meget sukker. Så det kan ikke få nogen børn, men det kan få nogle helvedes gode marings. Ja. Der bliver bare selv at sige, at jeg kommer afsted. Der er en afbudsrejse i farvand. Hasta mañana, og tak. Dejligt at være her. Det er det smukke studie her, hvor er det dog pragtfuldt. Jeg håber også, at seerne derhjemme sidder og hygger sig. Og jeg vil kunne være hyggelig, hvis man lige lå brækkerne ligge et lille øjeblik, og så tog hinanden under armen og nyttede med sådan en dejlig lørdag eftermiddag, hvor det er en lille smule koldt udenfor, så er der dejligt varmt herinde i studiet, synes jeg nok, ikke? For sækken aften, de andre, de gik hjem klokken et. Mødet det sluttede med dyrlægen, snap mad med frit. Jørgensen tog hjem med en sporvogn, og Nielsen med bussen. Og her sidder jeg for mig selv, og tager afsked med Susan. Er vi der så? Kom.
vi har det så dejligt. Min kone elsker mig højt, hver gang jeg giver et par fløjt. Og min have er fyldt af løvkøjer i knop, og mit fjernsyn, det har jeg betalt næsten. Jeg er glad, jeg er rask, og min mave fungerer normalt. Jeg gør indtryk på kvinder, jeg ved, det er så kolossalt. Tak for det. Vi har det så dejligt. Og så kommer noget, vi kender. Og i dag, der er jeg så glad. Hvorfor det? En gang til. Og i dag, der er jeg så glad. Hvorfor det? Genialt. Nu skal vi rigtig tage fat under. Det var først nu, vi skulle begynde at tage fat under armen. Det var først egentlig nu, vi skulle tage fat under armen. Kan vi klar? Kan du huske på valsen? Uden kravtøj og halsen. Med stok og med renselen på. Aldrig manglede humøret. Var vejen en pløret. Og støvlerne manglede en tog. Men vi for rundt i rigerne. Vi sang og krammede pigerne. De tog vi vel også en tår. Vi har været mange steder, vi har haft mange glæder, vi har følt hele verden, så må jeg kom da. Går det så vinder, fra du var et parrende sted. Lad os så høre. Går det så vinder, den tid kommer aldrig igen, nej. Går det så vinder, det er dem, der giver livet kulør. Og med sidst skal jeg sige tak for, og bede om at løfte hænderne højt op over hovedet. Hver gang du smiler lidt til mig, så bliver der solskin på min vej. Det er jeg første gang dig så, det verden lys og himlen blå. Hvem har fortryllet mig som du? Hvornår var jeg så glad som nu? Hele livet bliver en solskinsvej, når du smiler lidt til mig. Vi tager den igen, hver gang du smiler lidt til mig. Så bliver der solskin på min vej. Det er jeg første gang dig så. Det verden lyser og hænder så. Hvem har fortryllet mig som du? Hvornår var jeg så glad som du? Jan Skov, mine damer og herrer. Og jeg er overbevist om, hvis det stod til Jan, så blev Klingenberg omdannet til revyteater omgående. Og i øvrigt, hvis du gerne vil til Mallorca, så kan du lige anskaffe dig et par bingohæfter, så skal det være en fair chance. Fordi nu går vi nemlig straks videre med næste spil. Spil B. Nummer 17. Nummer 39. Nummer 46.
26. Nummer 26. Seksogtres. Røvel. 65. 65. 65. Det var altså nummer 65. Ja. 98. Se. Nu bliver du altså nødt til at bestemme dig, hvad er det? Jamen, jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det? Nej. Nummer 90. Nu kan jeg. Ja, ja. 8. Nummer 8. En og 70. Nummer 71. Nummer 49. Tre. Nummer tre. Seksogfirs. Nummer 86. 55. Nummer 55. 68. Nummer 68. 43. Nummer 43. 13. Nummer 13. 41. Nummer 41.
69. Nummer 69. Så er det færdigt at spille det. Så er det spil færdigt. Kom igen på lørdag. Nej, der er endnu chancer. Det her er jo kun andet spil. Og jeg håber, alle fik fat i tallene. Vi har snakket om, at vi burde egentlig have en computer. Man kan få en computer, som også kan læse tallene nu. Vi har bare ikke fundet en, der er lige så pæn som Charlotte. Så derfor fortsætter vi på den her måde. Og vi skulle gerne have den allerførste lytter igennem i dette spil. Hallo? Ja, det er Herdis Petersen. Hvem er det? Herdis. Herdis? Ja. Herdis Petersen. Dag og velkommen. Jo, tak. Og du har vundet. Ja, det har jeg. Du vil have nummerne. Så vil jeg ikke lade mig det, ligesom du plejer. Jo, jeg vil bare lige fortælle dig, hvad der er mulighed for at vinde. Men lad os da bare tage nummerne først. Ja. Nummer 17. 17. 39. 39. 46. 46. 65. 65. 90. Og 90. Det var rigtigt nok. Så har du vundet ja. I hvert fald et gavekort og en kasse isvafler. Jo, tak. Og hvad mere kunne du ønske dig? Jeg vil gerne have lån nummer 18. Nummer 18? Ja. Og her er to glas. Kan du se dem? Ja. Ja. Og det betyder, at du har vundet en god middag her på en god restaurant, ikke så langt derfra, til en værdi af 500 kroner. Okay. Så der skulle nok være til et glas rødvin og måske også en cognac til kaffen. Ja, det er godt. Og så må du selv bestemme, om I skal være fire, der skal have bikse med, eller to, der skal have oksehøjreb. Hjertelig tillykke med det. Okay. Og så skulle vi have lytter nummer to, eller seer. Hallo? Ja, hallo. Ja? Det er Grete Barslund. Grete? Dag, må jeg bede om din tal? 17. 17. 39. 39. 46. 46. 65. 65. 90. Og 90. Det var også rigtigt. Og det vil sige, at du har også fået et gavekort på 100 kroner. Og hvad siger du til de resterende hylder herovre? Er du seer eller lytter? Vi kigger på. Nå, både over altså. Nummer 19, det er min datters fødselsdag. Nummer 19. Godt. Den lukker vi op og ser, hvad der er der. Der er en flaske rødvin, og det betyder, at du har fået 6 flasker rødvin. Resten står herovre på fløjen. Ja. Rigtig hjertelig tillykke med dem. Jo, tak. Og så var der en lytter mere på linjen? Ja. Det er der? Ja. Hvem er det? Peter Nielsen fra Jasor. Peter Nielsen? Dag. Dag. Har du også nogle fine tal til mig? Ja, det har jeg da. Må jeg høre? Nummer 8. 8, ja. Nummer 39. 39. Og 49. Ja. Og nummer 65. Og nummer 65. Og 90. Og 90. Ja. Det var helt korrekt. Ja. Så er det din tur til at vælge herovre fra reolen. Jeg tror gerne, jeg vil have nummer 9. Nummer 9? Ja. Er du sikker på det? Ja. Ja. Er den ikke god nok? Nå, men det er jo, altså, det er jo smag og behag, altså. Jeg vil nok vælge... Nej, men det vil... Altså... Hvis du gerne vil have den, så vil jeg da godt lukke den op. Altså, det. Ja, men det vil jeg sådan set. Ja. Altså nu det er ikke noget med, at du vinder en LP med Preben Palsgaard eller sådan noget. Nej, men det var nærmest. Jeg tænker mest på dig, så er det fri for at gå så langt. Jeg kunne også have taget nummer 20, ja. Så skulle du både bukke dig og gå langt. Ja, men det er godt nok. Det kniver også med knæene her. Ja. Men det er næsten værd, det du vinder her. Tror du? Ja. Det burde ikke komme ud. Det er et kassettebånd med Jens Skov. Og så ligger der noget her, der skulle ligne et O, og det betyder, at der står et Saba musikanlæg parat til dig derovre. Nej, ja. Det lyder sørme godt. Tillykke med det. Jo, tak skal du have. Og farvel. Jeg må sende en hilsen til Olmarskyen og sige, sådan skal de gøre. Nej, det må du ikke. Nå, nej, så nej, det er godt. Kan du have det godt? Ja, tak. Farvel.
Ja, og så er vi kommet til det punkt i programmet, der hedder ugens sportsgæst. Så vi giver ordet til Ib Biver og Per Pedersen. Værsgo. Tak til Preben. Og denne lørdags fynske sportsnavn er fodboldspilleren Per Pedersen fra OB. Og Per, du er jo en af de unge i dansk divisionsfodbold. Hvem er du egentlig? Ja, jeg er 18 år og yndlingsspiller og professionel fodboldspiller i OB. Per, du startede jo i OB for mange år siden. Du har faktisk ikke spillet andre steder, vel? Jo, jeg har boet i Kolding i 10 år, og så spillet fodbold over i 8 år, og kom så til OB for 5 år siden. Og hvordan er du, har du fundet dig tilpas i OB? Ja, det er helt sikkert. Det er lige fra starten af, at det er et dejligt miljø at komme i. Per, du var jo en af de første, OB skrev en lærlingkontrakt med. Og hvad indebar det egentlig? Ja, det indebar jo sådan set bare, at det var en erstatning for erhvervsarbejde. I og med, at jeg går på gymnasiet og er færdig nu her til sommer. Og så frem for at arbejde efter skoletid, skulle jeg så komme ned og træne hver dag efter skoletid og så få penge for det. Nu er der sket det, at OB de tror meget på dig. De har skrevet en helt professionel kontrakt med dig. Og hvornår træder den i kraft? Den træder i kraft nu her fra 1. juli af, hvor jeg forhåbentlig har min studentereksamen. Så. Og så bliver det kun fodbold, eller har du tænkt dig at bruge noget af den fritid, du får til at læse for eksempel, eller hvad vil du gøre? Altså nu er det sådan, man kan jo ikke spille fodbold resten af livet, så jeg har jo naturligvis tænkt mig at uddanne mig ved siden af. Og jeg kunne godt tænke mig at uddanne mig til zoneterapeut. Om det så lige bliver det, det ved jeg ikke, men et eller andet bliver det i hvert fald helt sikkert. Per, som professionel fodboldspiller, der skal du jo leve et supert liv. Bliver der så tid til at komme lidt ud med vennerne og få en svingarm og komme lidt rundt og kigge? Altså, det er da rigtigt nok, at man skal leve et supert liv, og det kan da godt være, det er en af de negative sider ved at være professionel fodboldspiller, at der ikke er noget med at gå i byen før en kamp og så videre, og det kan også godt være et handicap i så ungen alder. Men så må man vælge, ikke? Og der er også, der mener jeg, at der er flest goder ved at vælge en professionel tilværelse. Men der bliver tid til vennerne? Helt sikkert, det gør der. Jeg er fri om aftenen, ikke? Og der er masser af tid til det. Per, det er jo sådan, at nogle af dem, du kender allerbedst inden for fodboldverdenen, de spiller jo en ret vigtig kamp her i eftermiddag. Og skal vi så ikke lige fortælle, hvad det er? Jo, det er holdet, jeg har spillet på en del af sæsonen. Det er Ynglinge DM i OB, som skal have et enkelt point i eftermiddag, hvor de møder Randers Freja. Og så er vi så kredsvinder der, hvis det kommer hjem. Og det betyder, at I skal spille med Østkredsen om det danske mesterskab i ynglingefodbold. Men der kan du ikke være med. Jo, jo. Valter Richter og ynglingetræner Kim Brink har lavet en aftale om, at det skete inden vi trak et hold i pokalturneringen, at de lavede en aftale om, at uanset hvem vi trak i pokalturneringen, fik jeg lov at være med i de to ynglingekamp. Finalekampene? Ja, finalekampen dansk mesterskab. Men i morgen, der gælder det jo OB's første divisionshold på Odense Stadion kl. 13.30 mod Kastrup, og der skal du være med. Ja, der er jeg med. Og Per, vi har endnu ikke set det i år på divisionsholdet. Skal vi se det i morgen, at du netter en gang? Det kunne naturligvis være dejligt, om jeg kunne nette en gang, men det vigtigste er vel, at vi får en sejr i hus i hvert fald. Og det tror du på? Det tror jeg helt bestemt. Per, sådan som med fritid, får du nogensinde tid til for eksempel en lørdag eftermiddag at se TV Bingo Show på Kanal O, eller er det også dig? Jeg kan sgu godt lide at se bingo, og når jeg er hjemme om lørdagen, så ser jeg TV Bingo, helt sikkert. Du bruger altså også din tid på at se tv og radio og slappe af ved det og læse? Og altså, vi er jo ikke anderledes end alle andre mennesker, fordi vi har et andet job, at vi jo ikke anderledes. Vi ser fjernsyn og læser aviser og hører radio som alle andre mennesker. Men det er ikke kun fodbold, du tænker også på din fremtid? Helt sikkert, man bliver skør i hovedet, hvis man bare tænker fodbold hele tiden. Per, i hvert fald herfra skal der lyde et held og lykke i morgen til kampen mod Kastrup. Og lad os så håbe, at de store overskrifter i sportsaviserne mandag, hvor der står, at Per scorer. Tak skal du have. Tak. Tak til Ib Biver og Per Pedersen. Og så går vi direkte videre til Spil C. Fem. Nummer 5.
63. Nummer 63. Nummer 11. Nummer 28. Nummer 41. Nummer 60. Nummer 36. Nummer 75. Nummer 1. Nummer 85. Nummer 23. Nummer 79.
14. Nummer 14. Nummer 51. Nummer 58. Nummer 37. Og vi har allerede tre lyttere parat på telefonen, og vi får den første igennem. Ja, goddag. Goddag. Det er Christa Christensen. Christa? Ja. Christa Christensen. Ja. Må jeg bede om dine tal? Ja, det er nummer 5. 5? 28. 28. 41. 41. 60. 60. 75. 75. Ja. Det var helt korrekt, og du har foreløbig vundet et gavekort på 1.500 kroner. Og en kasse isvafler. Mm. Og hvad vil du mere have? Ja. Er det svært? Nummer 7. Ja, tak. Ja. Og du har vundet en særdeles lækker gåsedunsdyne. Uha da. Hvad siger du til det? Ja, jeg siger det. Ja, lige tillykke med det. Tak skal du have. Og så kan jeg også sige sov godt til dig jo. Ja, tak. Ja, farvel. Og så har vi lytter nummer 2. Goddag. Goddag. Hvem taler jeg med? Det er Carsten Nielsen. Carsten Nielsen. Og du har også nogle tal? Ja, nummer 5. 5. 28. 28. 41. 41. 60. 60. 75. 75. Ja. Og hvad siger du? Nummer 12. Den går vi over og lukker op. Og der står en flaske rødvin, og det vil sige, at du har vundet 6 styks af slagsen, yeah, som står herovre og venter på dig. Tillykke med det. Ja, prøv lige. Og så skulle vi have vores sidste lytter i spil C igennem. Ja. Hvem er det? Else Marie Petersen. Else Marie Petersen. Ja. Og må jeg bede om dine tal? 5. 5. 28. 28. 41. 41. 60. 60. Og 75. Og 75. Ja. Det var også rigtigt. Ja. Og hvad synes du? Hvad skal det være? Nummer 15. Nummer 15. Er du gift? Nej. Nå, men jeg har nu også hørt, at der er mange damer, der godt kan lide det her. Nå. En flaske whisky og en stor kasse cigarer. Hjertelig tillykke. Dag på 104,5 FM bliver trukket præmier. Og i dag skal vi trække to af hovedpræmierne. Og det er altså dem der er med i lodtrækningen, er selvfølgelig dem, der er medlemmer af Kanal O's medlemsservice. Og hernede på gulvet har jeg en hat, hvor der ligger nogle sedler med
medlems navne på. Og dem råder vi lidt rundt i. Det vi trækker lov om nu er møbler efter eget valg til en værdi af 4.500 kroner. Og Charlotte, vil du være venlig at lukke øjnene? Et kort. Helge Yngård, Humlebivæng, 115-5260 Odense S. Helge Yngård har vundet møbler for 4.500 kroner. Er det rigtigt? Hjertelig tillykke med det. Vi venter lidt med den anden hovedgevinst, som vi skal trække i dag, nemlig sparekassebogen. Fordi nu er det 2020's tur til at glæde os alle sammen lidt med lidt god musik. Til 2020's kvartet. Og så er vi alle sammen ved at være klar til spil D. Nummer 13. Nummer 84. Nummer 1. Two.
20. Nummer 20. Treogfyrre. Nummer 43. Fireoghalvtreds. Nummer 54. Femogtres. Nummer 65. Seks. Nummer 6. Toogtredive. Nummer 32. Femoghalvfjerds. Nummer 75. Tolv. Nummer 12. Otteoghalvtreds. Nummer 58. Niogfirs. Nummer 89. Niogtres. Nummer 69.
47. Nummer 47. Tooghalvfjerds. Nummer 72. Syv. Nummer 7. Så er det slut, Brian. Det var slut på spil D. Og vi skulle have den første lytter på vej. Ja. Dag, hvem taler jeg med? Frede Rasmussen, Davende. Frede Rasmussen. Og må jeg bede om din tal? Ja. 6. 6. 13. 13. 32. 32. 58. 58. 75. Og 75. Ja. Det er rigtigt. Det er ånden. Og du har vundet et gavekort på 100 kroner og en æskekasse isvafler, fordi du er den første, der kommer igennem i det her spil. Og noget over fra reolen. Hvad vil du have? Fruen siger nummer 8, det er hende, der har vundet. Nå, det er hende, der har vundet? Ja. Ja, så må vi rette os efter hende. Ja. Vi går over og kigger, hvad der er i nummer 8. Der er også noget, fruen formentlig kan bruge. Det er en føntørrer. Ja. En luksusmodel. Og jeg kan fortælle dig, at den kan både ændre varmeindstilling, og den kan også ændre lufttilførsel samtidig. Det er en meget flot en. Så den vil jeg meget gerne lov til at ønske dig tillykke med. Jo, tak. Tak for det. Ja, tak. Og så skulle vi have lytter nummer 2. Ja. Din... ja, hvem er det? Det er Mona Damsgaard. Dag Mona. Ja. Må jeg bede om nogle tal for dig? Ja, nummer 1. 1. 20. 20. 32. 32. 75. 75. Og 89. Og 89. Ja. Det var også rigtigt. Og hvad kunne du tænke dig? Nummer 20. Nummer 20? Ja. Ja, hvad må der i nummer 20? Der er i hvert fald et lille vækkeur, som man kan tage med sig. Ja. Ja, det vil jeg overlade til at selv finde ud af, hvordan man lukker op her. Sådan ser det ud. Ja. Og det kan man for eksempel tage med sig, når man tager på en tur til Gran Canaria, eller Mallorca, eller den slags. Tillykke med det. Jo, tak. Og god tur. Jo, tak. Og så skulle vi vist have vores sidste vinder igennem i dette spil. Hvem taler jeg med? Det er Inge Rasmussen. Inge Rasmussen. Og må jeg bede om dine tal? Ja. Det er nummer 1. Nummer 1. Og nummer 20. 20. Og 32. 32. Og 75. 75. Og 89. Og 89. Godt. Nu er der efterhånden ikke så mange at vælge imellem her. Hvad siger du? Nummer 1. Nummer 1. Ja. Der ligger et par solbriller. Som du kan bruge, når du skal til Gran Canaria, Mallorca eller lignende. Ja, det var rart, at vi kom af med nogle af alle de gode ting her. Ja, det var dejligt. Og tillykke med det. Jo, mange tak. Og god ferie. Tak for det. Farvel. Og så er turen kommet til igen at hilse på dagens solist,
som kommer ilende på raske fjed og hedder Jan Skov. Når hende Tina Turner stadig kan blive ved, så er det vel ikke meningen, at min ungdom helt skal smuldre hen. Jeg er trods alt kun 49 år. Så efter min eksmand Svend Ejner er stukket af med en ung, smuk nægerpige. Jeg så det selv, sort på hvidt. Ja, så har jeg altså meldt mig ind i Enkefredsforeningen Løb så stærkt du kan. Og der er efterårsfest i aften, så jeg har købt mig en ny kjole. Nå ja, men det bedste, jeg ved ved sådan en efterårsfest i foreningen Løb så stærkt du kan, det er altså at sætte mig tæt op ad dansegulvet på et par gode, brede stole. Og når jeg så har tømt min termokande med kiaffa og røget 60'erstiv grønne luk, tænk, så drømmer jeg, at Julius Iglesiasen sidder på den ene side, og Jotlebio sidder på den anden side. Herovre så nynner vi alle tre den her. Rigtige tænder kan ikke købes for penge. Rigtige tænder kan ikke købes med guld. Se, jeg er sidst i 40'erne, og jeg har store børn. Og manden, han er pludselig blevet træt af mig. Selv synes han er sik, og jeg var helt antik. Så uden et farvel, så gik han bare sin vej. Så amok, amok, amok. Han fandt igen, ligesom dig, der ser hernede. Ammo, ammo, ammo. Han fandt igen, og jeg er frisk, det skal du være. Nå ja, jeg ved da godt, jeg kan være lidt sej indimellem, ikke? Jo, men det er nu nok også, fordi jeg lider af det samme som min eksmand Svend Ejners bil. Jeg ryger, jeg drikker, og så har jeg så svært ved at komme i gang om morgenen. Jo, mit store forbillede, det er nu altså også hende der eks-landbrugsartisten Britta Schall-Holberg. Jamen tænk, ved I hvad, der er flere landmænd, der siger, at Britta Schall-Holberg, hun kysser nøjagtigt lige så godt som en nyrenset nilfisk. Nå, jamen, jeg tror nu aldrig, at Svend Ejner har kysset hende, nej. Nej, for i hans skole, der havde de overhovedet ikke seksualoplysning, nej. Nej, de havde bare sådan en almindelig loftbelysning, ja. Det var måske også derfor, han altid var så uartig over for min mor. Tænk, vi var en sen aften, da det pisplask regnede. Der ringede min mor på døren, og Svend Ejner, han lukkede op. Jamen, svigermor, sagde han. Hvorfor står du dog derude i den silende regn så sent? Så gå dog hjem. Jeg lover, det er sandt, at jeg har passet min mand. Men se, han skulle ud på sin egen galej. Når han så træt kom hjem, så var du bekvem. At han så også skulle til at knuse elskevinde mig. Så amok, amok, amok. Han fandt igen ligesom dig, der ser dernede. Amok, amok, amok. Han fandt igen, og jeg er frisk, det skal du være. Nå ja. Jeg kan huske sidste gang, vi havde fest i foreningen Løb så stærkt du kan. Tænk, der dansede jeg hele aften med en røntgenlæge. Jo. Han var den eneste, der rigtig kunne se noget i mig. Nå, jamen, han var altså så insolent, det var han altså. Jo, han havde også læst ude på Unitet i de 15 år. Og nu boede han så i nogle helt nye, høje karriere, de lige havde bygget uden for byen, ja. Jo, han var så dejlig. Tænk, så lidt senere på aftenen, der inviterede jeg ham med hjem til mig. Og så lavede jeg en portion varm suppe til ham, ja. Og mens han sad og spiste den, så fortalte jeg ham, at jeg havde lavet den efter en opskrift, som jeg havde fra TV. Nå, har du det, sagde han, så tror jeg nok, jeg går ud og retter lidt på antennen. Nej, jeg skal ikke klappe enkeltvis, så bliver vi aldrig færdige. Nej. Nå, nej. Jamen, han var ellers dejlig. Han var dejlig, det må jeg sige. Tænk, dagen efter, der sendte han mig også en stor buket hvide tragedier. Nå, jo, vi havde sandelig også krudtet mig godt op den aften, det må jeg sige. Ja. 32 kroner havde brugt i parfumeriafdelingen i Kvickly. Helt ny massakre til øjnene, og jeg fandt også en deodorant, der både duftede og kildrede samtidig. Skal jeg pakke deodoranten ind, sagde ekspeditrisen. Nej tak, sagde jeg. Jeg tager den under armen. Ja.
Det var for at høre de samme parfumeriafdelinger. Jeg spurgte om noget til ansigtet. Jeg vil gerne se på et eller andet til ansigtet, sagde jeg. Ja, tak, sagde ekspeditrisen. Skal der være en papirpose eller en plastikpose? Nå, skidt nu med den røntgenlæge, ikke? Og vi hyggede os ellers. Jeg kan huske en aften, der hyggede jeg mig også en hel aften med en landmand. Han var dejlig, og det var han. Han var 82 år. Han var landmand. Tænk, han var så rundrykket. Så når han døde, så var de først skulle få ham i jorden, når de fandt en hjørnegrund. Jo, han var ellers dejlig, jo. Tænk, han sagde desværre bare, at han ikke havde ret langt igen. Så derfor havde han meldt sig ind i Socialdemokratiet. Jo, for som han sagde, det er da bedre, der dør en socialdemokrat end en venstremand, jo. Jeg ventede ellers længe derhjemme i min seng. Når han så dukkede op, så troede han, jeg sov. Det vil jeg bare sige ham, den pigeglade ske. Han ikke engang prøvede eller spurgte om lov. Så amok, amok, amok. Han var de endelig som dig, der ser dernede. Amok, amok, amok. Han var de endelig, og jeg er frisk, det skal du være. Nå, jeg må jo også tænke lidt på sine børn, ikke? Jo, dem er alle syv. Tænk her forleden dag, da jeg skulle hjem fra foreningen Løb så stærkt du kan. Der tog jeg en tak, skal du have. Jo, men taxachaufføren, han kørte så hasteret, så jeg skreg. Pas dog på, man sagde. Jeg har syv børn derhjemme. Ha, sagde han. Og så siger du, jeg skal passe på. Nej, det har ikke altid været nogen nem tid. Det må jeg indrømme. Nej. Jeg kan huske første gang, jeg skulle føde. Det var sandt ikke noget. Jeg vidste ikke noget om nogen som helst. Jeg vidste ikke engang, hvordan man skulle ligge. Ja, det er muligt, du ved det, men altså, ja. Så fortalte jordmor mig, at jeg bare skulle ligge nøjagtigt, ligesom dengang barnet blev lavet. Her sagde jeg, så skal jeg ind på bagsædet og skodan igen. Der er flere, der kender situationen, kan jeg forstå, ja. Der er ting, der er vores førstefødte Bertil, han så blev 4 år. Tænk, der slugte han en dag en proptrækker. Så ringede jeg til vores læge, men han kunne først komme cirka et kvarters tid senere. Men som jeg sagde til ham, det gør ikke noget. Vi bruger bare en anden proptrækker så længe, ja. Nej, da Bertil han så kom i første klasse. Tænk, der fik han allerede sin første kæreste. Ilse. Hun var sød. Tænk så en dag lige 1. december måned, der blev Bertil smidt ud af skolen, fordi han røg. Ja, Ilse, hun blev også smidt ud. Det var nemlig hende, der havde stået ild til ham. Ja. Nå, vi var også ellers til at komme afsted. Man skulle gerne se på et lille stykke handkød med hjem på divan i aften, ikke? Så jeg smutter. Ammo! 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 Det var Jan Skov i selskab med Tyve Tysens Kvartet. Og så er turen kommet til, vi skal trække lod i Spil og Vind konkurrencen om en sparekassebog på 5.000 kroner. Charlotte? Johannes Petersen, Kære Ulf Vingen. 15-52-50 Odense SV. Johannes Petersen, Kjærhulvinge, 15 Odense SV har vundet en sparekassebog med 5.000 kroner. Tillykke. Ja, og så synes jeg, at vi skal gå direkte til sidste bingospil i dag. Spil E. Nummer 46.
11. Nummer 11. Nummer 32. Ni. Nummer 9. Nummer 83. Nummer 66. Nummer 54. Nummer 73. Nummer 57. Nummer 24. Nummer 13. Nummer 38. Nummer 47. Nummer 6.
28. Nummer 28. Nummer 62. Nummer 49. Det var alt, Brim. Det var alt. Det var sidste nummer for i dag. Det var det. Og vi er klar til at få første lytter igennem. Hallo? Hvem taler jeg med? Ruth Hansen. Ruth Hansen? Ja. Dag, må jeg bede om din tal? Hvad var? Ja, fra Pårup. Fra Pårup? Ja. Mægtigt. Må jeg få dine tal? 11. 11? 24. 24? 46. 56. Øjeblik. Hvad var det sidste, du sagde? 46. 46, ja. 52. Ja. Og 73. Det er rigtigt. Og du har så vundet et gavekort på 100 kroner og en kasse isvafler. Ja. Og hvad så? Ja, så tilbage. Jeg tror, at det er 11. Det er min egen bødsel. Nummer 11. Den prøver vi at lukke op. Og der ligger et bogstav der, og så ligger der sådan en underlig ting herinde, som ser ret interessant ud, ikke også? Ja. Det er overdelen til en pH-bordlampe, som står herovre. Javel. Den har du vundet. Tak for det. Hjertelig tillykke med det. Ja, tak. Ja, og så skulle vi have næste lytter på linjen. Ja, goddag. Det er Benny Lenz, Egeparken nummer 50. Benny? Lenz. Lenz. L-E-N-T-Z. Ej, det var et gevaldigt fint navn, du har. Ja. Benny Lenz. Ja. Godt. Har du lige så fine tal? Ja, nummer 13. 13? 24. 57. Ja. 66. Ja. 83. Og 83. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Og hvad siger du? Ja, nummer 14. Nummer 14? Ja. Og der er sådan en mægtig fin kande. Ja. Med målebæger på. Ja. Og resten af den får du at se på skærmen nu. Det er en Philips køkkenmaskine med alt tilbehør. Det lyder dejligt. Hjertelig tillykke. Ja, tak. Ja, og så skulle den sidste lytter for i dag være parat. Ja, det er Jersey Møller fra Nyborg. Jersey? Jersey. J-E-S-S-I-E. Jersey? Møller. Møller, dag og velkommen. Jo, tak. Og hvad har du af tal? Jeg har nummer 9. Nummer 9? Nummer 11. 11. 32. 32. Ja. Og 54. Ja. Og 73. Ja, det er rigtigt. Ja. Godt. Og hvad for en vil du have tilbage? Der er 4. Ja, jeg vil jo gerne have en rejse, jo. Vil du gerne have en rejse? Ja. Jamen, det ved jeg da ikke, om jeg kan hjælpe dig med. Nej, det ved jeg heller altså, ikke. Jeg tror, jeg tager et ulige tal, så jeg tager nummer 5. Nå. Ja, lad os se, hvad der er i nummer 5. Se, der er et postkort her. Og der står: Det er solskinsvejr her på Gran Canaria. Hilsen til jer alle fra Jesse Møller. Tillykke. Tillykke med det. Jo, tusind tak. Og god tur. Jo, tak.
Og så er vi kommet til det punkt, hvor Charlotte og jeg gerne vil have lov til at sige tak for i dag. Vi kommer jo igen på næste lørdag, og der trækker vi endnu et par gevinster i Kanal O's medlemsservice Spil og Vind. Og jeg kan fortælle, at den ene gevinst er en rejse efter frit valg til en værdi af 6.000 kroner. Og den anden gevinst er en videooptagelse med dig selv i hovedrollen. Så der er det frem med de skjulte talenter til en værdi af 25.000 kroner. Desuden får vi besøg af Kjetil Bødker og ugens sportsgæst. Det er altså på næste lørdag kl. 13.30. Og herfra vil vi meget gerne have lov til at sige tak for det.